Velkommen til YouTube. Vi er ude og gå en uhyggelig vej lige nu. Vi ved ikke, hvor vores voksne er. Det er hende, vi prøver at finde. Det er virkelig uhyggeligt, det her. Og det er mega uhyggeligt. Vi er ude og gå sammen med drengene. Og vi går sådan noget uhyggeligt. Eller vi var ude at gå. Og det er bare mig og drengene. Mig, Jakob, Viggo og Viggo. Der får den ud på den her måde. Det der er mest nøjeren i gør. Det er Stine, hun kan finde på alt. Det er vores voksne, der er blevet væk. Vores voksne kan finde på alt. Kig jer overalt. Tænk, hvis hun har gemt sig lige der. De der æbler der. Vi har sådan cirka en idé, hvor hun har gemt sig. Stine, du kan godt komme frem. Vi ved, hvor du bor. Eller vi ved, hvor du er. Lige den der vej. Du står. Hold det. Står. Wow, Stine. Man kan se dit ben. Hvorhenne? Jeg kan Så skal du ikke sætte på. Kan du godt se hendes ben? Og jeg skal ikke gå bag os. Jakob. Jakob, jeg kan ikke lide Lige det. rundt om hjørnet, der burde hun være. Hun står lige der. Nej, det er skraldespanden. Lys over ved skraldespanden. Godt, vi har Jacob. Stine, kan du godt snart komme frem? Det er ikke sjovt længere. Ej, hvor er hun henne? Vi ved ikke, hvor Stine hun er henne, eller voksen. Ej, det er ikke sjovt det her. Vi tager bare løbet! Nej! Hvor er hun henne? Jakob, hvor er hun henne?